Oh, ja, jeg er Flinus. Hej igen. Hej så, og velkommen til at lave noget stream på den her kanal. Upsi. Jeg er ikke så god, så er det fordi, jeg er kun i level 12 og 7. Så I kan se, at jeg kan bare gøre sådan der. Kun det er det eneste, jeg kan. Ja, hun lige gør jeg. Solo. Solo Battle Royale. Jeg havde godt set ham komme. Jeg ved ikke hvorfor jeg cryede. Ja, men ja, så dårligt til det der spil, så hvis det er, så vil jeg ringe. Ja, så ringe til det. Har I ellers haft det god dag? Det må jeg godt skrive i chatten. Hvis der er nogen, der ser med. Skal jeg ikke? Jeg har haft en god dag, der har skrevet for dig i chat.
Nej, de sagde, at der var ude, eller hvad? Nej, det var jo rent selvmord, det der. Shit. Nej. Okay, så nu. Så det hus, der lige er brugt nu. Lige ved at lave den her skyde på kassen. Det er bare dumt.
prøve at se, om vi kan komme i fight med ham. Vi får et ekstra klæde. Hvad? Fik ham? Tror jeg kraftigt, han gjorde. Ej, for jeg ramte ham slet ikke engang. Gør jeg? Ramte jeg ham over? Nej, det gjorde jeg vist ikke. Jeg vil gerne lige vide, hvor den det var da for loot ved. Nå, men jeg tror, det var alt for den her livestream i dag. Jeg ved godt, den er blevet så lang, men hej. Vi ses. Få så god dag.